det til dig, at jeg skal gøre det hele vejen fra Ringsted til København. Det var virkelig lang tid. Og så kører jeg med min ven Carsten, og han slog en lille prut i benet. Og puha, den stank virkelig meget. Vi skulle åbne alle vinduer, og så grinte han rigtig meget. Lige stod en til, og så lige pludselig kom der noget ud, og det var en lille pølle, han havde lagt i buksen. Ja, det var en lang historie. Den bil, vi kører i, det er en Honda 92, og den er virkelig fed, fordi at den bil kan faktisk køre 120 km i alt, men vi har allerede kørt 55.000 km i alt, så vi skal slet ikke tænke på det. Og det fede er, at når man siger det ikke, på svensk, så er det faktisk Dumba i Sunga. Ja, og det er virkelig fedt. Nu skal jeg fortælle en historie. Det er min lillebror. Undskyld. Ja, hvad? Må jeg få pakken? Nå, ja, hvad er det egentlig, du har bestemt? Sådan en her, den havde jeg faktisk, da jeg var barn. Så det er ret, da jeg var barn. Der er så mange gode minder. Skal jeg egentlig ikke fortælle dig en historie om min ven? Nej, tak. Du får lige historien om min ven. Vil du ikke have min historie med min ven? Undskyld, må jeg få min pakke? Okay, så bare tage den. Ja. Tusind tak, farvel. Historien går ud på, at... Okay, ja, det går bare sådan. Farvel. Hej. Jeg havde det med min have. Hallo. Hej. Undskyld. Hvad er det, de der blomster, de hedder? Ja, det kan jeg ikke helt huske. Nå, de er i hvert fald meget flotte. Jeg tror sekunder, den der renkørte, du har, den er rigtig god. Hvad er det nu for et mærke, den kommer fra? Bilka. Bilka? Hvornår byggede I det her hus? Ja, for nogle par år siden. Wow, det ser flot ud. Hvad er det for nogle sko? Nå, det er bare nogle tøfler. Fedt. Den her dør. Hvor har I fået den fra? Ja, det er fra Jysk. Hvad er din yndlingsfarve egentlig? Det er sådan lidt beige. Okay. Hvad er det for noget træ, I bruger til jeres gulv? Ja, det var noget for Jysk, vi fandt. Okay. Ja, må jeg få min pakke? Nå, ja, din pakke. Undskyld. Er den egentlig til mig? Ja. Okay. Godt. Hvad er det for et mærke? Den er hvad er det, du har bestilt? Jeg har bestilt et ret, når jeg skal spille guitar til min søn, fordi han har fødselsdag om 2 dage. Og så vil jeg pakke den ind og give den til ham, fordi han elsker... Ja, nok snak. Jeg tager den her. Godt. Undskyld, det er fordi, jeg har... Den der lampe der. Kom lige her. Den der lampe. Hvor har I fået den fra? Ja, jeg tror, det var fra Bilka eller Jysk. Jeg må også væk nu. Kom. Ja. Hej. Hej. Kom så. Jeg vil ikke gerne med til billedet. Det er postbud. Hej. Jeg har en pakke til dig. Hvad? Jeg har en pakke til dig. Hvad? Jeg har en pakke til dig. Tak. Okay. God fornøjelse. Jeg ser godt ud, hva'? Woo! Du banker på døren. Hvem kommer nu? Pasta. Halløjsa, jeg har din pakke til dig.
fra mig. Selvfølgelig mig. Hvem andre end mig? Prøv at høre her. I går, så vandt jeg et mesterskab. Altså selvfølgelig. Altså, hvem man ikke vælger mesterskab? Det er jo mig. Lækre mig. Smukke mig. Seje mig. Coole mig. Woo! Nå, jeg har lige et pakke til dig. Ja, tak. Men så jeg bestiller mange penge, fordi jeg har mange penge. Bro, har du set min nyt? Prøv at se her. Jeg har været elendig. Har du ikke? Det er så fattigt. Nå. Prøv at se min nye bukser. Er det ikke bare sej, fordi de passer så godt til mig? Nå, ses nu. Jeg har en pakke til dig. Jeg skal lige skynde mig lidt, fordi jeg har 3 møder nede i min Lamborghini med bare rundt i mit private jet, og måske min helt private færge. Hvad skal jeg tage? Min private jet eller min private færge? Det bestemmer du helt selv. selv. Jeg tager bare min rumraket. Det ser lidt fattig ud. Her, så er det her. Nej. Okay. Tusind tak. Hej. Hallo. Hej. Ja. Hej. Kan du se at tage dig i telefon? Ja, lige præcis. Ja, men vi tæller søge på den anden side. Okay? Ja, tak. Hallo. Må jeg få min pakke? Hallo. Hallo. Hvad? Ikke stress. Må jeg få min pakke? Ja. Må jeg få min pakke? Ja, så slap nu. Rolig. Prøv at høre. Kig på mig. Nej, farvel. Vi har masser af tid. Farvel. Okay? Tag for af. Oh my god. Ja, det er totalt. Jeg er en girly. Ja, altså det var bare sindssygt. Ja, altså det var sådan en freak. Ja, det var bare så sindssygt. Jeg er lige nogle gange med at levere en eller anden pakke. Der er nogen, der ringer på døren. Ja, og det var bare så sindssygt. Hej. Hej, og jeg har den her pakke til dig. Ja. Hey, stop lige af. Prøv at høre her. Kan du ikke se, at jeg snakker i telefon, eller hvad? Jeg er en freak, der står og prøver. Jeg tror, jeg kan afbryde vores telefon. Slap af, altså. Hvem tror du er? Må jeg få min pakke? Ja, men rolig nu. Vi har masser af tid. Har du et møde, eller hvad? Ja, hashtag stress. Giv mig den bare. Giv mig den. Oh my god. Hvad er der galt? Farvel. Der er nogen folk, der bare står. Jeg er bare glad. Bare der ikke sker noget med mine nye strømper, så er jeg bare helt glad. Woo! Nu kan jeg endelig have tid til at drikke min cola. Cola. Hej, jeg har din pakke til dig. Ej, hvor har du flot hår. Ja. Kan man tage den? Undskyld. Det må du undskylde. Trådte du på min fod? Undskyld. Jeg har beskidte strømper. Undskyld. Det tror jeg aldrig var en strømper.